Kiselalgers glasskal har et meget detaljeret mønster på overfladen. Disse mønstre bruges, når man skal bestemme de forskellige kiselalger til art. Men mønstret på glasskallen kan være svært at se på levende kiselalger. Derudover kan der være organiske rester i prøven, der gør det svært at se noget. Derfor vil vi nu vise, hvordan man laver et præparat med kiselalger. Dette vil gøre os i stand til at se mønstrene på kiselalgernes glasskal. Først vil vi vise renseproceduren på den indsamlede prøve. Ved hjælp af en pipette tager vi prøven fra bunden af plastikbakken og placerer den i et centrifugerørglas. Når kiselalgerne har samlet sig på bunden af rørglasset, fjernes det overskydende vand. Der tilsættes nu almindeligt afløbsrens svarende til 2-3 gange prøvens volumen. Ved hjælp af en pipette mixes blandingen forsigtigt. Pas på ikke at spilde. Så venter vi ca. 20 minutter. Det anbefales, at man mixer blandingen 2 gange, mens man venter. Efter 20 minutter fortyndes blandingen med destilleret vand og fordeles ligeligt i 2 centrifugeglas. Mængden af væske i de 2 glas kan justeres ved at tilsætte ekstra vand. Rørglassene placeres derefter i en centrifuge. Herved bundfældes kiselalgerne. Både elektriske og manuelle centrifuger kan bruges. Efter centrifugeringen hældes overskydende vand fra. Selvom glassene vendes helt, vil kiselalgerne ikke ryge ud, da de hænger fast til bunden af glasset. Fortyndingsprocessen gentages mindst 3 gange. Dette er nødvendigt for at fjerne renseproduktet. Hvis renseproduktet ikke fjernes, bliver præparaterne ikke gode. Når man sammenligner de rensede kiselalger med den oprindelige prøve, kan man se, at de rensede kiselalger er blevet hvide. Nu vil vi vise, hvordan man laver kiselalgepræparaterne. Tilsæt destilleret vand til den rensede kiselalgeprøve, indtil prøven bliver uklar. Dette gøres for at fortynde prøven. En høj koncentration af kiselalger gør det vanskeligt at studere dem. Blandingen skal opvarmes for at lave præparaterne. Placer først en keramisk plade på en elplade. Læg et dækglas på den keramiske plade. Læg så nogle dråber af den fortyndede og rensede kiselalgeprøve på dækglasset. Den keramiske plade opvarmes indtil væsken på dækglasset er fordampet. Vent endnu et minut med at slukke for varmen, efter væsken er fordampet. Fjern forsigtigt dækglasset fra pladen og placer den med oversiden nedad på et objektglas. Fastgør dækglasset med et stykke tape, så er kiselalgepræparatet færdigt. Dette er en metode til at lave midlertidige præparater. Der findes en anden metode til permanente præparater. Først placeres 1 dråbe Pleurex, et monteringsmiddel, på objektglasset. Derefter lægges et dækglas med tørret kiselalgeprøve med oversiden nedad på objektglasset. Derefter opvarmes præparatet forsigtigt på den keramiske plade. Det får alkoholen i Pleurex til at fordampe. Først dannes der mange bobler, men efterhånden som alkoholen fordamper, dannes der færre. Når dette sker, fjernes præparatet fra pladen og med en pincet presses
dækglasset forsigtigt ned mod objektglasset, og luftbobler fjernes. Plyraxen stivner hurtigt, så processen skal foregå relativt hurtigt. Efter flere minutter er plyraxen fuldstændig hård, og kiselalgepræparatet er færdigt. Uanset hvilken metode der benyttes, er det nu muligt at iagttage kiselalgeskallernes detaljer.